De vil så gerne se for os, at det ikke lykkes, så de prøver at gøre alt for at stoppe vores foes. Kan bare ikke følge med, når det kommer til et stykke. Vi holder fast fri, når de lige er stået op. Bare de må få en kvart på beløbet og lukke alle dør, for vi kaster med sølger som stål. Kunne ikke have det bedre, end vi har det lige nu. Bruger jeg ind i AMG'en, når jeg har det komfort. De kunne fryse ligesom vi kan. Slet ikke samme niveau. Drøber ikke sådan. Kaster slet ikke ens flere når løgn hans. Og den lille chance får dem til at danse. Hey, får dem til at løbe ligesom Usain. Du behøver kun at vide at vi er det new way. Prøv på at følge med, men det er too late. Millionær, men vi er stadig helt sultne. Det er så vildt at tænke på. Før ved de ikke hils, nu de helt dum. Ingen cirklen siger noget, her vi helt stum. Og jeg ved bare, de vil så gerne se for os, at det ikke lykkes, så de prøver at gøre alt for at stoppe vores foes. Kan bare ikke følge med, når det kommer til et stykke. Vi holder fast fri, når de lige er stået op. Bare de må få en kvart på beløbet og lukke alle dør, for vi kaster med sølger som stål. Kunne ikke have det bedre, end vi har det lige nu. Bruger jeg ind i AMG'en, når jeg har det komfort. Vi VIP de steder, de ikke kommer ind. Når du ikke har noget at tabe, har du kun alt at vinde. Synet er det ONK, og det gør det jablet. Og får dig til at glemme, hvem du er, så hold fokus. Vi har noget andet inde i bilen. Minder lidt om noget fra midt i. Og hvis de tager dig, ikke sig noget, bare smil. Samme principper til de propper mig i kisten. Ikke sig, hvor meget du helst kommer at bevise det. Det er så vildt at tænke på. Før ved de ikke kills, nu de er helt dumme. Ingen cirklen siger noget, her vi er helt stum. Og jeg ved bare, de vil så gerne se for os, at det ikke lykkes, så de prøver at gøre alt for at stoppe vores foes. Kan bare ikke følge med, når det kommer til et stykke. Vi holder fast fri, når de lige er stået op. Bare de må få en kvart på beløbet og lukke alle dør, for vi kaster med sølger som stål. Kunne ikke have det bedre, end vi har det lige nu. Bruger jeg ind i AMG'en, når jeg har det komfort.